Hey Google, skyl ud i toilettet. Ej, hvad så guys, og velkommen til den her video. Selvfølgelig kan Google Home ikke lige skylle mit toilettet ud, men det bliver måske muligt i fremtiden. Det jeg skal i dag guys, det er, at jeg skal vise jer, hvad min Google Home den kan, og besvare en masse spørgsmål, fordi jeg har fået så mange spørgsmål på livestream og på min video og sådan noget, fordi jeg sidder og snakker til min Google Home, og den kan slukke lyset, og den kan alt muligt sjovt. Så har jeg fået så mange spørgsmål om, Tjek, hvordan gør du? Hvad går du ud på? Hvad koster det? Alt det der. Så det vil jeg svare på i dag, fordi jeg har spurgt på Instagram, om I havde nogle spørgsmål omkring det, og så har I altså haft mulighed for at kunne stille nogle spørgsmål der. Så hvis I ikke allerede gør det, så følg min Instagram, den står her et eller andet sted, det ved jeg ikke. Men, så er der en, der spørger, om det er svært at sætte op, og det er det egentlig ikke. Vi kan lige prøve at have min Google Home og min Google Wi-Fi her. Det her, det er en Google Home Mini. Skal lige bare gå ind i sin Google Home app, den downloader man ind på App Store. Den kan man også få på iPhone, hvis det er. Så når man er herinde. Jeg har lige fået ny mobil, så den, Google Home app er ikke helt sat op endnu. Men I kan se her, der er ligesom sat op i bedroom, der er kitchen og køkken. Nu har jeg så sat dem på engelsk, fordi den er først lige blevet opdateret til dansk, men så har jeg lavet sådan nogle indstillinger her, for eksempel hvis jeg siger lamperne i bedroom, som er mit soveværelse, så trykker jeg sluk der. Og sådan så slukket lamperne derinde, men der står sådan en softbox derinde, der lyser lige nu. Jeg kan også prøve at sige stuen, så den der pære der for eksempel, der kan jeg lige sige sluk. Det kan man gøre via Google Home appen, men når man har connectet sin smart enhed herinde, så bliver de altså også connectet til de smart speakers, man nogle gange har. Så det er noget, man konfigurerer herinde. Det er ikke så svært, men den spørger egentlig, når der kommer en på wifi'et, eller den kan se en i nærheden, så spørger den, om du kan konfigurere den. Så det gør du bare inden for Google Home appen af. Så der er en, der spurgte, hvor jeg købte mit LED-lys. Og ved LED-lys, så tænker jeg nok, at han minder min Philips Hue. Og det er de her pære her, der kan skifte farve. Den her pære her, den har cirka kostet, jeg købte den til Black Friday sidste år, jeg får selv igen. Der købte jeg tre pærer samt sådan en bridge, som der sådan er den der, hvad kan man sige, hovedcenter, som alle pærerne de connecter til, fordi det er den, der kommunikerer med Google Home, så den er ligesom på wifi deroppe på loftet. Og det koster cirka 1000 kroner eller sådan noget, 1100 kroner, så de er sådan 300-400 kroner, det er lidt pricey, men det er den her, det er dem, der kan skifte farve, den der, man kan bare få dem, der sådan der kun skifter. Så lystemperatur, så er det sådan, der er lidt sådan lys helt hvid, og så er der sådan lidt mere brun og hvid, sådan lidt mere sådan blød at se på. Så men dem kan man bare finde, man kan også købe nogle i IKEA til sådan 100 kroner eller sådan noget der. Hvis man bare vil have nogle, der bare skal kontrollere, så kan man bare købe nogle i IKEA, for dem har de også, men det der, det er Philips Hue, det er kval, det er skifte farve. De har det hele, så de koster lidt mere, men det er lige, hvad man gerne vil have. Jeg har cirka lys i hele huset for omkring små... Jeg har 4-5 pærer, der dækker hele huset. Herinde i køkkenet ind her, så har jeg også et derude. Så jeg har ikke så mange herinde i huset igen, hvis man bruger et rigtig stort hus. Så bliver det rimelig meget. Hvordan fungerer det i forhold til lys i loftet, og hvor har du købt adapter? Adapter ved jeg så ikke lige, hvad han snakker om, men den lys, jeg har i loftet, nu ved jeg ikke, om den er tændt. Så men altså det der, det er bare sådan, den koster cirka en tus faktisk, men det er også sådan lidt mere en designerlampe, ja, hvad man kan kalde det. Det er faktisk bare en LED-styp, der sidder derinde i. Den fik jeg fra Coolshop, den koster 900 kroner cirka. 1000 måske, I don't know, deromkring. Så man kan få sådan lidt mere designerlamper fra Philips af, og den har jeg egentlig ofte lidt træls, at den kan skifte farve, fordi det kan den der godt. Så hvis jeg kunne, så ville jeg nok have haft en pære der, men jeg har sådan lidt lavt til loftet, så hvis jeg har gæster på besøg, der er rigtig høje, så går jeg i hovedet i en pære. Så det er derfor, jeg ikke har det herinde. Ja, hvordan slår man voice control fra, eller hvad hedder det der, hvor der kun er ens egen stemme, den hører? Det ved jeg egentlig ikke selv. Jeg tror godt, alle kan bruge Google Home, hvis det er i huset. Men ellers, hvis man sådan, man kan slå fra, hvis det er mikrofon, man gerne vil slå fra, så kan man gøre sådan der. Mikrofon er slukket. Now I know. Mikrofonen er tændt igen. Now I know. Så det er egentlig bare sådan, at man slukker mikrofonen, hvis det er det, du mente. Det ved jeg selvfølgelig ikke, om det er. Men man kan slukke mikrofonen, hvis man har lidt gøjsen på, om FBI det sidder og overvåger en, om Google lige samler mere data ind, end de gør i forvejen. Virker smart home til alle enheder? Og jeg ved ikke, om alle enheder som i mobiltelefoner, eller alle enheder som om i som i højtaler, eller hvad det er. Det er sådan lidt svært at vide, men smart home, det er sådan lidt. Google Home, de virker med alle enheder, som der har det der Google, hvad man kalder det, styresystem. Jeg har en, for eksempel min soundbox her. Den kan jeg styre virkelig Google Home. For eksempel, hey Google, play music on my soundbox. Okay, musik afspilles på soundbox via Spotify. Så skulle den gerne begynde at spille. Så man kan altså også lave sin... Hvilket som helst højtaler, nu har jeg lavet, fordi jeg bruger den jo ikke så meget sådan udenfor, den er mere stationær. Så den bruger jeg egentlig til at bare spille musik i stuen med, og der har jeg bare smidt en Chromecast Audio på. Og så kan du bare give dem et navn inde på Google Home appen. Så hvis du gerne vil have en højtaler, hvilken som helst højtaler kan faktisk virke, hvis du bare har den der til. Eller hvis det er indbygget i højtalerne. Jeg har faktisk også en lidt mere unbranded en, som jeg ikke er fra Google af. Den er fra Sony. Den har jeg købt godt nok fra udlandet, men det er den her. Den er faktisk rimelig praktisk, fordi den har nemlig et ur på. Så hvis jeg ligger sådan dernede om morgenen, og jeg bare fucking brændt i min seng, så kan jeg se klokken heroppe, og så kan jeg lige se, kan jeg tage 5 minutter mere? Kan jeg tage 10 minutter mere? Tjekker lige herop. Så den der spørger, hvor mange penge har du brugt i alt på Google Home lys og alt det? Den her, den koster cirka 800-900 kroner, og en Google Home Mini, dem har jeg købt to af i USA. De kostede $30, og omkring 400 kroner i alt for dem. Og så har jeg en Google Home ude på toilettet også. Det er den store Google Home. Der er Google Home Mini, de små der, som jeg har ude i stuen. Og så har jeg så sådan den der store en, der står derinde på toilettet.
Så den står lige så fint der, så kan jeg sidde og høre musik, mens jeg er i bad. Så det er... Det er pisse smart. Så den spørger, er det ikke mega fedt at kunne sige, sluk lyset i stuen, og så sker det? 2018. This is the future. Så den spørger, Google Home 1150 kroner værd. De er faktisk lige udkommet i Danmark, hvilket er fedt, så det er også derfor, at nogle af dem de kan snakke dansk. Alle kan ikke snakke dansk. Min Sony kan ikke. De der to kan godt, og det er noget, man indstiller ind i Google Home-appen. Jeg kunne ikke på min Android-telefon, men jeg kunne godt på min iPhone. Det var lidt mærkeligt. Men 1150 kroner. Jeg har betalt 700-800 kroner for den højttaler, jeg har ude på toilettet, og det er fordi, jeg købte den fra udlandet af. Hvis du køber den i Danmark, jeg mener ikke igen, de er begyndt at sælge dem, og der koster en Google Home Mini ca. 450-500 kroner eller sådan noget der. Det er sådan lidt småkrydder i forhold til, hvad jeg gav for den. Men du får YouTube Premium med, som i 6 måneder, som er ca. 500-600 kroner værd, så, og det er sådan en erstatning for Spotify. Så jeg vil faktisk sige, hvis man køber det, og så vil bruge det der YouTube Premium, så vil jeg faktisk sige, det er en god handel. Men om den er 1150 kroner, det er måske lige overkanten i forhold til, hvor god den er, fordi den der Sonos 1, jeg ved ikke, der er kommet, det er forvirrende med de der modeller. Men den nye, som der ikke understøtter Alexa og Google Assist, det er ikke den, jeg snakker om. Det er den ældre generation. Men de koster 1300 kroner, og det er 150 kroner mere, og de er langt fra lige så gode i lyden. Eller de er lige så langt bedre i lyden, mener jeg, end det Google Home der. Så lydmæssigt er den ikke så vildt igen, men hvis du gerne vil have en smart speaker, der ser lækker ud, så er det... Den store model er ikke pengene værd. Den lille model, den er lidt bedre, fordi hvis du bare skal ligesom have en højtaler, eller ligesom kan, eller du sådan... Du skal bare kunne stemmestyre dit hus med lys og noget der. Så vil jeg sige, at den er mere det værd. Så jeg vil ikke sige, at den store det er det værd endnu. Den skal lige komme lidt ned i pris. Nu har jeg ikke lige fået det sådan, som de næsten eneste i DQ. Spørg den om dens forhold til Alexa. Hey Google, hvad synes du om Alexa? Hun virker til at være ganske klog. Nå, det, så fik vi den. Hey Google, kan du godt lide Siri? Verden er godt nok lille. Kender du også Siri? Jeg håber, hun har det godt. Så om Google godt kan lide Siri, det lyder som hun... Den håber på det bedste. Vi må ikke definere køn i 2018, det går jo ikke. Før om vi skal kysse. Hey Google, skal vi kysse? Jeg kan desværre ikke hjælpe med det endnu. Det er også bare en lille højtaler, det er jo klart. Så spørger, hvordan sætter man Google Home med alle ting i ens hus? Jeg ved ikke lige, hvad han mener med alle ting i ens hus. Det kommer helt an på, hvad det er. Men Google Home-appen, den kan jeg lige prøve at lige gå ind på her. Den har en hel masse apps, som den ligesom understøtter, som den kan tilslutte. Jeg skal lige se her. Så har jeg fundet en liste her, så man skal egentlig bare gå ind under og konfigurere, så er der sådan noget, fungerer sammen med Google. Så der er en liste her over alt det, der virker, og der er alt muligt sjovt. Der er Arlo, det der, jeg tror, det er det, der Gex, han bruger til sit overvågning. Men det er i hvert fald her, man også konfigurerer Philips Hue. Og så går man egentlig ind på Philips Hues hjemmeside, laver en profil, og så tilknytter man sin bridge, som man har et eller andet sted i huset, nu har jeg endt på loftet. Jeg skal faktisk lige have sat den op en gang. Jeg har lige fået ny mobil, så den har ikke helt konfigureret eller registreret, jeg ligesom har fået ny mobil. Det er egentlig, og jeg mener, at Philips Hue, de kan faktisk understøtte næsten alle pærer. Kan de ikke det? Sådan nogle IKEA-pærer, den kan du også bruge her. Det mener jeg, man kan. Så hvis du køber de der IKEA-pærer, så burde de også virkelig Philips Hue-appen. Ikke hænge mig op på det, men jeg mener, at Philips Hue, de er sådan rimelig åben med, hvem der egentlig må bruge deres apps, og det er ikke sådan noget close noget. Sådan en lille boks, den har jeg til at lægge herovre. Den skal jeg bare lige lukke dagføring op på mit loft. Sådan. Og så er den så tilknyttet med alle. Så det vil også sige, at nu har jeg så tilknyttet min mobil med bridge. Så og når du logger ind med din bridge derop og så tilslutter den til nettet, kan du faktisk indstille, at sådan for eksempel, fordi du har jo ligesom lokalisation GPS tilsluttet på din mobil, så når du går hjemmefra, så kan du faktisk få mobilen til at slukke lyset. Det gør jeg faktisk selv, fordi når den kan se min mobil, den er ved at forlade min grund, så slukker lyset i huset, fordi så er der ikke nogen hjemme. Lav en liste over gode grunde til, at man skal købe Google Home. Jeg vil ikke sige, at der er nogen gode grunde, jeg vil ikke sige, at der er nogen dårlige grunde, men man skal gøre det, fordi man føler, at man lige vil have noget ekstra gadget. Det er ikke så nødvendigt igen. Men har du nogle smart ting i huset, for eksempel du har en højtaler, der kan styres via nettet, for eksempel jeg har Chromecast Audio til. Har du Chromecast i dit TV? Det kan du blandt andet også jo. Du kan jo sige til Google Home, at den skal streame noget på for eksempel. Det er lidt akavet, fordi min fjernbetjening den er blevet væk til mit TV. Så det vil jeg egentlig godt demonstrere for jer, men det kører jeg fra ikke. Hup. Hey Google, afspil en video fra Jackstyle på TV. Okay, afspiller video fra Jackstyle via YouTube på TV. Så hvis vi nu havde en fjernbetjening til at tænde TV'et med, ikke? Så kunne man måske se. Men så vil det spille derpå, og jeg tror jeg allerede spiller nu. Så man kan faktisk også se det her på. Hvilket jeg synes også der er smart for Android, fordi nu er min gamle mobil. En enhed på dit TV, eller din enhed på dit Wi-Fi caster. Så kan man se der, så kan man bare lige trykke pause. Så slukker den det, så det samme Spotify. Så det er smart. Så ja, det kan man egentlig også bruge den til. Du kan alt hvad der nærmest understøttes med Google, kan du sidde og kontrollere med den. Vi hører noget sjovt, fordi det skal du skulle få se her. Hvis man siger her, ikke? Google Home, Duo 2, er det den her? Det er den der, prøv at se. Så hvis man spiller musik på den her, fordi det har nogle gange gjort ved et uheld. Jeg spiller musik på den ved et uheld nogle gange. Så hvis du siger, du vil spille her på. Sorry, the music stopped since your Spotify account is being used on another device.
Det var sådan ordentlig Lars Lykke engelsk. Sorry, the stoppy fight has stopped because the music is playing on another device. Der var en eller anden, der indspillede det der. Det lyder sæt med sjovt, men jeg ved sgu ikke lige, hvordan det fungerer, det robotsnak der. Kan Google Home bestille pizza? Altså i teorien i USA, der kan du faktisk få Alexa til at bestille ting fra Amazon. Så det kræver egentlig bare, at de understøtter det. Så det vil sige, hvis Just Eat, hvilket er faktisk dansk, tror jeg, eller Hungry, som også er dansk, tror jeg, jeg ved det ikke, men hvis de får en app, som der kan kontrolleres via Google Home, så kan du faktisk sådan, i teorien på et tidspunkt, hvis de laver det, så kan de gøre sådan, at du kan tilføje din yndlingsrestaurant, og så kan du bare sige, at jeg skal have Google bestille nummer 49, og så bestiller den nummer 49 fra dit valgte pizzeria. Det kan man sagtens, men det er ikke lavet endnu, og det kræver, at der er nogle danske udviklere, der gør det. Så jeg spørger, er der nogen pære, du kan bruge til din Google Home, helst noget lignende Philips Hue? Og ja, det er der faktisk, fordi nu har jeg faktisk bestilt nogle her, men jeg har så ikke fået sådan en bridge dertil, som der, at de skal gøre sådan, at de kan connectes til nettet. Men jeg har bestilt sådan nogle her for eksempel. Dem har jeg nok også set PewDiePie har i baggrunden og Marcus og sådan noget der. Men de her lys her, de kan kontrolleres via min Google Home, når jeg får den der skide bridge dertil, så jeg ligesom kan, ja, så kan styre dem. Jeg ved ikke hvorfor, jeg har bestilt et eller andet mærkeligt, så det skal jeg lige have fundet ud af med firmaet, hvorfor fanden de har sendt mig det her. Men i hvert fald, de kan slutte til. IKEA-lamper, de hedder et eller andet sjovt, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men der er sådan nogle IKEA-pærer til 100 kroner eller sådan noget. De kan også styres, så det kræver egentlig bare, at du har en eller anden form for, du har noget lys, og så det lys skal være connected til en bridge, som så er det her command center. Og jeg har min Philips Hue bridge ovenpå, som der ligesom kan connectes IKEA-pærer til, Philips Hue-pærer til, nogle andre no-name-pærer, som der egentlig ikke sådan rigtig er så dyre igen, så det er egentlig bare, hvad man lige foretrækker. Okay, hvad skal man købe som en god start i forhold til Philips Hue? Det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Jeg vil sige, at man skal købe man skal først og fremmest have en bridge, som man kan slutte sin pære til. Men køb en pakke med tre pærer i, gerne de farvede, fordi de er sjovt at lege med, og så en bridge. De koster cirka imellem 1000 og 1200 kroner, afhængig af hvor du får dem fra. Men de er rigtig sjove, fordi så kan man selv få den der bridge, sætte den op, og så kan man have en pære lidt rundt omkring især. Jeg tænker, at der er mange af jer, der ikke bor i et hus, som jeg gør, fordi jeg er jyde, jeg har 90 kvadratmeter for mig selv. Rip Nørrebro. Hvis I har jeres eget værelse, ikke rigtig skal have hele huset infiltreret med det, fordi jeg tænker ikke, I har et helt hus, så er det helt fint med sådan en pakke der, for så kan man lige have en lamp ved natbordet måske, hvis man har sådan en, der står op, men man lige kan skrue en pære i, hvis man har en loftlamp, og så ja, den sidste pære, den kan man så lige finde ud af. Jeg håber, I nåede den her video, guys. Hvis I godt kunne bruge den til noget, så må jeg meget gerne smide et like. Og hvis I gerne vil have flere videoer, hvor jeg sådan forklarer lidt omkring det her smart home her. Jeg skal nok lave en video, hvor jeg viser, laver et house tour og sådan noget der. Jeg tænker, at det her det er næsten allerede sådan lidt halvt. Men det var, hvor jeg lige kun forklarer omkring det her Google Home noget. Og Philips Hue og alt det lys der, hvordan det fungerer. Jeg håber, I selv kan få det til at virke. Og jeg håber også, at nogle af jer derude, I ligesom bliver inspireret til ligesom også selv at købe noget der, fordi det er altså... Det er drengerøv, men ligesom kan styre det hele, og jeg finder det faktisk meget praktisk. Det er meget undervurderet, men altså det der med, at man ikke skal gå hen til kontakten, når man skal i seng, og der er helt mørkt på ens værelse. Det der med, at man kan sætte en alarm til. Jeg kan faktisk sige, hey Google, good night. What time should I set the alarm for? 6 a.m. Done. Your alarm set for tomorrow at 6 a.m. Good night, Jacob. Så burde den gerne begynde at spille sådan noget musik, eller ikke noget musik, med sådan noget, som man kan falde i søvn til. Jo, hvor her. Kan man høre det? Så det er sådan, hvis man godt lige vil falde, jeg troller faktisk, altså det er meget sjovt, hvis I bare skal sådan virke som sådan en rigtig spider-snapchatter. Så bare send sådan til alle de der damer ude på jeres Snapchat-liste. Det kan jeg bare sige, at jeg lige sover ude i naturen. Jeg er rigtig landmand og sådan... Ej, nok ikke landmand. Det lyder nok ikke så fedt. Hvad kan man kalde det? Landmand. Sådan en derude i vildmarken. Sådan en vildmand. Sådan en rigtig Flintstone, ikke? Sådan en rigtig type der, ikke? Så kan man bare lege det. Det har jeg gjort nogle gange. Det har været sjovt at troll med. Så. Samt... jeg har også brugt den på streaming gang. Så i hvert fald, guys. Hvis I nød den her video, som sagt, smid et like, en kommentar. Og så håber jeg, I nød den. Vi ses i min næste video. Hej hej.